Godt løb. Antman kan komme ind til afslutning. Antman! 20 minutter spillet i Farum. Og finske Antman åbner ballet 1-0. Vældig energisk af Jakob Sten Christensen. Adingra er afsted, så kommer Birgit Storm ned mod ham. Adingra! Ualmindelig skarpt udnyttet af Simon Adingra. Det der, det er det. Altså, det er så godt lavet. Og afslutningen, den var spot on. Giv det! Giv det! Sidste 10 minutter. Men det bliver ikke så noget i dag for Viborg FF, hvor der er fløjtet af. Hvor er arbejdet, man? Hvordan? Yes, boys. Congrats. A huge win today, and another clean sheet. Huge team effort, and just a well deserved victory. And again, with yes, the team effort, teamwork. So be proud of yourself. Enjoy this victory.